være publikum her i mit univers, nærmere bestemt Pernilles univers, jamen så kan du ringe på følgende telefonnummer, og det er 32 96 83 80. Og som du kan se, ja, så har mænd jo også fået adgang. Ring. Vi sender direkte fra bronzekampen mellem Holland og Kroatien i aften fra 20:30. Netop nu komedieserien 5 i familien. You can send me on a